og velkommen til Bloggen Shop, som ligger i Østergågade 9 her i Nykøbing. Vores spidskompetencer er at have dig og din kære i fokus. Så hvis du ønsker at handle en personlig julegave, så er det her, det sker. Eller på www.blogogshop.com. Så jeg vil glæde mig meget til at se dig enten her i butikken eller på vores webshop.